kommer efter frokost med TV. Endelig. Det er jo rigtig gerne hjælpe. Øvrig at lave den her, og øvrig at lave den hele livet igennem. For den kan du bruge en masse af sammenhæng. Både sådan karrieremæssigt, studiemæssigt, når du skal ud og præsentere dine tanker og idéer til nogen, når du skal legater, eller hvad det måtte være. Nogle gange så er det lidt svært at finde ud af præcis, hvad der er bedst at have med i CV'et. Det burde jo være der, men hvordan det skal skrives. Fordi nogle gange har man været i nogle job, hvor man har haft rigtig mange forskellige roller, og præcis definere, hvad jobbet vil ud på. Det er lidt svært. Det kan være rigtig svært, og det tror jeg også, at det er rigtig vigtigt, at du ikke bare laver en one size fits all med CV'et, hvis det er meget specifikt, hvad der bliver efterspurgt. Så gå ind og så overveje, om du skal ændre noget per job, du søger. Jeg kunne godt tænke mig, at det fylder en hel side, faktisk. Ikke fordi det skal fyldes, men fordi du har faktisk mere at byde på, om det næsten kommer til at se ud. Ja. Og det er noget menneskeligt. Det er det. Så den korte præsentationstekst, den vil jeg sætte ind, og så måske lige fylde det her ud. Jeg vil vende det om som sagt at skrive, hvornår skidt være med, at du ikke har dato på. Bare skriv oversæt på.